Hej og velkommen til MDN skiudlejning. Når man skal på skiferie, så er det vigtigt at have det ordentlige udstyr. I form af et par gode ski og nogle gode støvler. Og så skal det indstilles ordentligt, så det vil vi gøre nu. Spændingen på skien den skal passe i forhold til din vægt, så det er vigtigt at den står rigtigt. Så er udstyret sådan set klar, og så er vi klar til at hoppe direkte på løjpen. Fordelen ved at lege hjemmefra, at du slipper for alt besværet med lange køer i Sverige eller Norge, eller hvor du nu befinder dig, skrigende unger og høje priser. Og lad os så komme afsted. Efter en god lang skidag, så er benene altså godt brugt. Og så skal man ind og have en varm kop kakao. MDN skiudlejning. God service, god kvalitet og gode priser.